Salsen, og velkommen. I dag der vil jeg lave anden episode af Stem på husene. Ja. Og i dag der vil jeg kigge på, hvad det er, skal trykke gennems. I dag der vil vi kigge på noget. Nummer 1, det er den her. Det er en, der hedder Ida et eller andet, og det er mig, der har lavet den der, og det er hende der Ida et eller andet, som der har lavet den der. Det er nummer 1. Nu skal vi videre til næste hus. Det er så det her. Jeg tror ikke, han er færdig med det nu. Jeg kender ham ikke. Så. Det må vi se på. Jeg tror, det er den brønd eller sådan noget. Jeg ved ikke, hvad der er. Nice. Og jeg har ikke været inde i til hus før. Det er den. Okay, det er fedt, det hus. Han skal nok måske Skype med på en dag. Jeg skal nok have et hus sammen, måske på det. Nogle server. Nice. Skal vi give det med. Det er det ikke færdigt, tror jeg. Det er måske færdigt. Og det her, det var fedt. Det er det også var fedt. Nice hus. Det her hus, det var nummer 2 hus. Det kan også være, at vise nogle figurer. Det er nummer 2 hus. Jeg vender tilbage, når jeg får mit hus. Hej igen. Det her hus skal nu kigge på, og jeg har aldrig set ham her før. Lad os kigge på huset. Hej igen. Og her har jeg fundet et hus. Jeg ved ikke, om det er færdigt, men det er bare lige et hurtigt hus, jeg har fundet. Det her, det ved jeg faktisk ikke, hvad er. Og jeg kender ikke ham, der ham der, som der lavede det her hus. Det kender jeg ikke. Det her hus, det er nummer 3, skulle jeg mene, 4. Det er selv styr på nok. Det er den her lille borg, tror jeg det er. Ja, lad os kigge videre. Så er der sådan et jail, tror jeg det er. Ja, det er et jail. Man kan sgu op med det. Der er ikke en knap til, man kan komme ind. Det er så et lille jail. Danmarks flag, han er nok fra Danmark, skal man se. Det her, det var faktisk ikke Ja. Det her, det var alt for denne episode. 1 eller 2 eller 3 hus skal stemme på, og det begynder nu. Vi ses, folkens. Vi ses i 3. episode af Stem på husene. Hej, hej.